men det eneste jeg egentlig har ud af det. Det okay, der er faktisk jeg vil gerne have Navy Revolveren og Elefant Riffen, men det er egentlig det. Men det jeg ellers helst vil have, det er gun tricks. Så basically, når man dobbelttager med en revolver i hånden, så laver man bare sådan et hurtigt spin. Det går cool nok, men jeg vil gerne. Men med det her, så står så svinger den bare rundt indtil man trykker på tab igen, og så fuck this. Combo. Hvad? Du må ikke forstå det. Ah shit, okay, sorry. Oh, er det, det er jo ham der fra Hollow Knight. Yeah. Ja, jeg har spillet. Nice. Jeg har ikke spillet siden december. Du har ikke færdiggjort spillet. Jeg er en pjat. Du har aldrig færdiggjort det. Jo, jeg har færdiggjort det. Fuck, hvorfor gør det? Nu er jeg rent faktisk ved at tabe til den første boss i spillet. Rent god. Okay. Jeg har færdiggjort spillet, dog. Jeg dropper Hollow Knight. Nej. Det er ikke sidste boss. Det er ikke men sidste boss, man. Det er sidste boss, dog. Jeg er 100% nej spillet nu. Det har du ikke. Hvis det var 100% spillet, så ville du kunne møde sidste boss. Men jeg har ikke givet dig møde den bossen efter den sidste boss. Det er skidt issue. Nej, ved du hvad, det lyder sammen. Din mor! Sorry. Det lyder kreativt, det der. Jeg kan godt se. Okay, det var lidt dårligt for min tid. Jeg synes, det er dims. Off limits for regular miners. Jeg er fandme ikke regulær. Jeg er ikke ligesom andre miner. Nu skal du høre her. Hvad sker den her optagelse? Wow. Miner og jeg er en... Okay, så kører. Miner jeg er en hvad hedder det, en hvad hedder det, en fugtighedsregulator, regulær. Men du er faktisk ikke inviteret til min fødselsdag alligevel. Please dude. Ja, der er mange folk, der bare hader whisky så meget, og de vil ikke risikere, at du taler om det. Men jeg kan godt lide at snakke om... Okay, så prøv at høre. Nej! Faktisk, hvis du gør det til... Kan du ikke please gøre det til nogle venner, der ikke kender dig, bare begynde at sådan snakke dem og afbryde dem, hvis de siger noget tilbage? Ja. Det kunne faktisk være en meget god idé. Det er så sejt. De vil være så intimideret, de er alle sammen svanse. Ja, okay, jeg sidder så ind, jeg skal lige sådan researche i bilen. Hvad de hørt podcast om det. Bare så du har nogle facts at sige. Det er sådan, kan komme ind med bare sådan en eller anden, sådan bare en eller anden random ass, sådan, hvad hedder det, whisky, sådan bourbon eller noget. Og så begynder jeg sådan, åh, den bourbon, og jeg ved ikke, hvad det er, der er forskellen på sådan bourbon og scotch her, for eksempel. Hvad er det? Og så begynder jeg. Ja, yeah, så det var sådan, du kan tease lidt i starten, men bare sige det mest absurde ligegyldige fact. Sådan, oh ja, i 1740 blev den første whisky lavet af Pantheon of Hallownest eller noget shit. Pantheon of Hallownest. Ja, jeg tænkte, det var et godt navn lige at sige. Det kan jeg virkelig godt lide. Jeg skal lige skrive ned min notepad, så kan jeg bare, jeg skal bruge det. Det hvis der er til møder dem gutt, så forventer jeg, at han har lavet whisky, hvis det er en D. Det kan også være min karakteres navn. Pantheon of Hallownest. Før han blev glemt sine ting. Åh, okay. Det ved jeg ikke, om det er det. Oh! Yes! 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 Er det en panda? Big cat! Yes, det er en panda. Fuck, jeg er god. Oh my god. Sidste gang, jeg gjorde det her i min første save, der tog det mig en sådan flere timer for at få den til at spawne. Og den spawnede her første forsøg. Jamen, jeg redde den virkelig så godt. Jeg har svært ved at se det. Jeg har hørt så mange folk sige, det var alt fantastisk, så det må være undeniable. Det er mit yndlingsspil nogensinde lavet, det her, dude. Jeg tror, det var Sekiro eller noget. Det kan jeg godt se. Nej, det er mit andet yndlingsspil. Det er mit andet yndlingsspil. Åh, man. Men jeg har virkelig lyst til at bare spille Rain World igen efter Sekiro. Jeg har lyst til at fortsætte min cyklus, så det er sådan, jeg har Overwatch-trængsler lige nu. Oh my god. Jeg fik en please for en 60 stjerner, hvad? Jeg tror faktisk egentlig kun, de kan sponsor 60. Hvis ikke er en 60 stjerner, så bruger jeg bare en mod menu til at fucking gøre alting til 60 stjerner.
Snyd. Så min cyklus er bare sådan, mig der vil gerne spille et andet spil, men så går jeg bare tilbage til at spille Slay the Spire eller Hornet. Den er perfekt. Mine spil, jeg går tilbage til, det er sådan Call of the Wild, fucking Sekiro og Red Dead. Det går lige Guys, jeg gjorde det. Jeg er stor fan. Guys, jeg gjorde det. Det er den perfekte Panther Pelt. Det var alt for forsøg. Guys, man kan få nogle vilde hallucinationer, når man ikke har såret. Hvad sker der for dine øjne lige nu? Så du ved godt, du ved, den der force field, der er under boremaskinen i Space Rig, ikke? Yeah. Det skal man ikke kigge på i for lang tid. okay. Det ser lidt for specielt ud. Er der sådan faktisk en visual? Nej, det var bare sådan... Det fuckede bare alting op. Come here, bitch! Come here, bitch! Og det gav sådan en mild headache. You got a reduced fall damage. En af mine nye hobbyer i Red Dead, det er at gå rundt og finde dyr, men så i stedet for at skyde dem i hovedet, så de dør instantly, så skyde dem i hjertet eller lungerne, så de sådan langsomt bløder ud. Får man en bedre score af det? Nej, det bedste det er bare at skyde i hovedet i det her spil. Fordi altså der er sådan, dyrene er sådan 1-62 hjertet. De kan ikke blive bedre eller værre end det. Men hvis man nu finder en 3-stjerne, og man skyder den i benet, så bliver den til en 1-stjerne. Så det handler om at gøre det godt, og det er bare, altså det handler bare om at bruge det rigtige våben, bruge det rigtige ammo, og bruge, og så skyde i hovedet. Jeg ved faktisk ikke, om det fucker med scoren, hvis man skyder i lungerne eller noget, og den så dør langsomt, om så skal over stikken ihjel. Det tror jeg faktisk, jeg ved faktisk ikke, om det gør noget, det har jeg ikke testet. Fordi når jeg sådan rent faktisk skærer, så skyder jeg bare i hovedet. Kunne det ikke være sådan ret hyggeligt at have et sådan endnu mere realistisk hunting-spil end Call of the Wild? Jeg tror, du taler om Red Dead stadig. Vi snakker om Red Dead. What? Yeah, jeg forstår stadig, jeg var sådan, det må være Call of the Wild, men jeg gik bare ud fra Red Dead alligevel, for jeg ved intet om det. Hvad er nu det der andet spil, som jeg ikke rigtig har spillet nok endnu? Way of the Hunter. Det der Hollow Knight. Jeg har tænkt mig at spille det lidt mere, om ikke så lang tid. Det er et virkelig sjovt spil. Problemet er bare sådan, jeg er bare så vant til Call of the Wild, at det er sådan, det er det spil, jeg er god til at jage i, og så det er sådan... Man starter helt forfra med, at man skal lære, hvordan der man jager i det her spil nu. Og det er meget mere, altså sådan, i Way of the Hunter, det er som om det bare er sådan... Child's play i forhold. Jo, jeg tænkte bare, at jeg ville læse det, eller sådan. Nå ved du. Jamen, prøv lige at tænke på, ikke? Hvis man sådan skulle skyde sit dyr, ikke? Så skulle man sådan lige så stille, du ved... Sådan gå med det, se det sådan halte indtil på et tidspunkt, så kan den ikke gå længere, hvor den så sådan enten står sådan akavet stille, fordi den sådan har chok af smerter, eller hvor den bare sådan ligger sig ned og ligner Bambi, og så skal man sådan faktisk til at dræbe den, sådan enten give den et execution shot, eller sådan i sin kniv frem. Det kunne være, tænker du på det? Det lyder... Altså det gør man i Red Dead. Der altså... What the fuck, hvad er Red Dead? Jeg sidder fundet i går, hvis man kan lasso et dyr som sådan en doddy eller noget. Jeg gjorde lige med en fucking en moose i dag, en stor ass moose. Og så kommer bare over til dem, trykker på E, og så stikker han dem i halsen. What the fuck er Red Dead? Hvad er bilen? Jeg har lyst til at spille Red Dead nu. Er det bare en virkelig sådan realistisk sådan verden, hvor du bare kan fuck rundt, eller hvad? Ja, yeah, altså det er et sådan, altså de har virkelig gået all in på realismen, og at det der elsker ved det, fordi det er sådan, tingene er sådan lidt langsomme, det går ikke så hurtigt, det er sådan, du tager virkelig din tid med ting. Nej, men jeg mener, er det sådan en realistisk verden i form af, hvis det, du bare sådan, der er en masse townsfolk og ting, og så kan du bare fuck rundt, kan du bare, jeg forstår det ikke, jeg forstår virkelig ikke, hvad det er. Hvad er pilot? Har du spillet GTA? Nej. Har du spillet GTA? Okay, men du ved, hvad GTA er? Nogenlunde.
Jeg har set en masse TikToks, hvor en bil falder ned og trapper. Det er basically sådan en vilde vesten GTA, men sådan med flere konsekvenser. Ja, yeah, der er mere sådan, der er mere fokus på sådan de ting, der sådan faktisk vil ske, og det er sådan, du er ikke en crime lord eller sådan noget. Det er bare sådan, du er bare en lille bande. Ja, altså du er også sådan den bedste gunslinger i verden. Men det er også lidt Arthur sådan ting, det er, at han bare er en, du ved, han er bare god til, hvad han gør. Okay. Jeg har selv, du skal have virkelig god historie, jeg ved, og det er det, der forvirrer mig, hvis det er historien er utrolig god. Men det var altså GTA har jo også en virkelig god historie. Ja, har det det? Det er Rockstar laver utrolig gode som story games. Jeg troede det var Rockstar plejede at lave rigtig gode historiespil. Det var jeg hørt. Nej, de har altid været rigtig gode til, og sådan Red Dead 2, det der hvor det virkelig bare blev crazy, hvor gode der story games var. Har Rockstar udgivet noget for nylig? Sådan altså, de arbejder på GTA 6, men... De arbejder på GTA 6, altså nej, de er egentlig bare fokuseret på at lave GTA online content. Ja, og var der ikke også de der remakes der? Sådan 3 og 4? Jo, ja, det er rigtigt, men det er ikke rigtigt. Nej, ikke rigtigt. Men det er også, altså Rockstar bruger jo utrolig mange år på at lave spil. Ja. Især det, også efter Cyberpunk, og de ikke har lyst til at være i en Cyberpunk. Men lavede de Cyberpunk? Yeah. Nej, det var det ikke. Okay. Det er, de har bare ikke lyst til at være i nogen Cyberpunk. Ja, de har ikke lyst til at... Altså, de har sådan virkelig givet udtryk for, at de vil give den oplevelse, som der faktisk forventes. De vil gerne have, at spillet det er så perfekt, som det nu kan komme ud. Så de rent faktisk... Ja. De vil gerne have, at det er det, som folk de gerne vil have ud efter GTA. Altså, der er en grund til, at Rockstar er min favorit spiludgiver. Min er Team Cherry, kun fordi de har lavet ét spil. Okay, det er det bedste. Jeg er en meget stor Rockstar-fan. Det giver mening. Faktisk, det ved jeg ikke, hvad man giver mening. Jeg har ikke spillet et eneste Rockstar-spil, så jeg kan ikke sige det. Men har du ikke? Har du ikke? Hvilket spil skulle jeg have spillet? Jeg har ikke spillet Red Dead eller GTA. Ja, det er spillet det eneste Rockstar-spil, der. Ja, er der flere? Der er... der er flere, ved jeg. Der er Bully, ved jeg. Ja, Bully. Det har jeg spillet, det er min spil. Jeg så Jack Septic, at jeg spillede der, hvor man var. Ja, han er også lidt en Bully. Ah, fuck, jeg tog skade til normal ass Guardian. Der vil jeg bare være spillet op til. Undskyld. Ja, faktisk... Jeg kan ret godt lide Mr. Beast. Han har ikke begyndt at spille Hogwarts Legacy nu, har han. Det ved jeg ikke. Tror jeg, nej. Han. Det ved jeg ikke. Jeg skulle til at se en YouTuber spille det, men det gør jeg ikke alligevel. Jeg så The Red Brad spille lidt, og så var jeg sådan, nej, jeg vil faktisk gerne spille det her på et tidspunkt, opdagede jeg. Ja, jeg har ikke set det. Ja, det eneste person, jeg har set spille det, det er Jarvi. Og det var fordi, jeg var inde i hans stream lidt, og bare sådan, så ham lave hans karakter, og så da han var færdig med at sige, gik jeg ud. Ja, nej, han har ikke været noget med Hogwarts Legacy nu. Nej. Jeg har to venner, der er meget imod det, og jeg ved ikke rigtig, hvorfor den ene er, fordi han er det der trans-ting der. Og den anden er, fordi han siger det, er det bare sådan en kopi af Souls-like spellcasting? Altså det er sådan, det er blevet, jeg tror, jeg hører nogen beskrive det som sådan, hvad hedder det, Dark Souls, men hvor magi faktisk er sådan lidt mere sådan satisfying. Det, altså du sådan flinger sådan ping og laver sådan seje lyd og sådan noget. Ja, okay. Det der, han sagde bare, det var ligesom Dark Souls, hvad hedder det, eller bare Souls games magi, hvilket var hans mindst yndlingsting ved spillene, I guess. Jamen, hvis jeg kan sådan fokusere på det, så skal det være ret godt. Jeg har set sådan en combat video, og det er sødt til at være altså bedre end Dark Souls magi. Det der sådan er med det, det er, at combatten er utrolig simpel og sådan ret nemt at få hanget af, men den er ret satisfying. Okay. Ja, det er det. Og det er min yndlingslags combat. Yeah, yeah. Det er, hvor det, eller, der er måske min yndlings combat, det er sådan medium sværhedsgrad, men hvor det er altså sådan... Yeah. Sekiro er ret god til, at de har en meget simpel princip, og så giver de dig ikke langsomt flere og flere abilities, du kan bruge under combat. Ja, yeah, det er
Men sådan andre ting, jeg har hørt om Hogwarts Legacy, det er, at atmosfæren er virkelig god. Det eneste, sådan, man kunne sige, der sådan, var dårligt ved det, det var, at man ikke kan sådan, interagere lige så meget med sådan omgivelserne. Hmm. Jeg guess, det er en ret høj standard, vi har fået indtil det. Ja. Ja. Så det er sådan, der skal man også sådan, tage en nitpick og sådan noget. Men det er sådan, altså... De har gjort et virkelig godt arbejde med at lave sådan for skolen til at virke stor og til at virke livlig. Ja, men også at den også er nemmere at gå igennem. Jeg hørte den skulle være sådan jeg hørte fra folk at Hogwarts er sådan selv skolen skulle være designet ret godt med at det ikke føles som en sådan maze. Det var ikke det pointen af Hogwarts var, at det var en fucking maze og det ændrede sig hele tiden. Nej, det er kun en af delen af, det er kun en af delen af skolen. Det er trapperne, ja. Mus. Åh, jeg tog min hånd af min controller, så jeg kunne klø min næse, så tog jeg skade. Ej. Anyway. Jeg føler også, at min eneste problem ved sådan Souls-like spellcasting var altid, at det virkede lidt sådan detached fra det sådan primære måde. Ja, det er faktisk meget rigtigt. Men hvis det var fokuseret, så er det sådan, så kunne man gøre det så godt. Man kan bare sådan, hvis det kun er det der, så tvinger det alle bossene og sådan noget til at være beregnet til dem, altså det. Forstår jeg, mener. Yeah. Og så tror jeg, det ville bare være fint. Det ville bare være banger. What the fuck? Man kan bare sparke til en hånd. Og jeg fik en perfect badger pose, men det er egentlig ikke rigtig det, jeg har brug for. Jeg skal bruge fucking raccoon. Jeg elsker mængden af sådan mindre dyr i spillet. Sådan det, jeg synes at det har altid været godt til at sådan... Min hest skider. Så er der mamse. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lavede den lyd. Jeg elsker Red Dead så meget. Holy shit, jeg så noget så meget ud, da jeg bare tænkte på... Jeg forestiller mig en samtale med en ven, der shittede på Hogwarts Legacy. Og så... Wow, jeg ved ikke, jeg kunne bare tanke om, jeg blev self-aware i min simulation af mit hoved. Det var virkelig wild for mig at føle. Anyway. Hvad har I snakket om? Jeg kan huske, hvad det var, jeg drømte her i dag, men jeg kan huske, at midt i drømmen, så bliver jeg aware om, at jeg drømte, men jeg drømte bare videre, ja. Jeg var sådan, nej, jeg kan ikke vågne op lige nu. Det har jeg også gjort, hvor jeg tænkte tilbage på det, var sådan, jeg kunne have lucid dream, jeg kan gøre, hvad jeg vil, yeah, men jeg var bare sådan, nej, jeg vibrer med det her plotline, så fortsatte jeg. Ja, præcis, det var sådan, præcis, det var sket for mig, jeg lød bare være med at tage fucking kontrol over drømmen. Jeg var sådan, nej, jeg kan bare ikke vågne endnu. Det kan jeg godt lide konceptet af. Jeg kunne ikke lide det, jeg selv gjorde det, bare sådan, jeg gider egentlig ikke vågne. Det var sådan, det er som samme som at se en film. Lad andre bestemme fremtiden. Bro, det er stadig mig, der bestemmer, det er bare min verden. Det var sjovt, hvis jeg ikke vidste, hvad der foregik. Det ved jeg faktisk ikke, jeg tænkte ikke over, at jeg overhovedet havde muligheden for at gøre det. Jeg har hørt nogen, der sådan har forskellige grader af lucid dreaming, så det er bare sådan, de har haft det der drømme, hvor at de ender med sådan at kunne finde ud af, de kan sådan bestemme, hvad deres destiny det bliver i deres drøm, men de kan ikke sådan direkte ud af det. Jeg vil virkelig gerne sådan på et tidspunkt sådan lære at lucid dreame, når jeg faktisk putter noget sådan effort ind til det. Og der er kun én grund til det. Og det er fordi, og det er sådan en slags drøm, jeg har haft, måske sådan tre gange, og det er med at være den bedste sådan, jeg tror sådan, det er en af de drømme, der får mig til at sådan hellere bare vil sove hele dagen, end at være vågen. Så basically, drømmen starter for mig på en sådan klippetop, eller bare en eller anden, det genius bare være nede på jorden, bare. Det er faktisk, der var en af dem, hvor det var nede på jorden. Basically, så hopper jeg bare, og så flyver jeg. Ikke sådan Superman fly, men sådan, du ved, sådan lidt sådan Josh Kors-agtig, sådan gliding, yeah. men sådan virkelig høj hastighed. Fuck, det er sjovt. Det er bare sådan... Right. Altså, jeg sværger, hvem anden der kommer til at finde på det stof, der gør, der sådan inducer lucid dreaming, ikke? De kommer til at tjene bank.
Nej, jeg kommer til at jæle så meget for dem. Så meget, fordi jeg kommer til at banke dem så meget, fordi at, fordi at, jeg kommer, fordi at de kommer til at tænke mig til at bruge penge. Eller jeg tænker selv til at bruge penge på det. Jeg bliver altid, jeg bliver allerede nødt til at sådan købe dyrt alkohol lige nu, sådan jeg har ikke... Nødt til det. Jeg har intet valg. Prøv at tænke på det her gang. Du kan, se, mange... du kan drømme, at du bare drikker den bedste whisky. Ja, men problemet er... Men det kan man ikke dele med andre, at, det er mit mest. Ja, man kan ikke dele det med andre. Du kan bare ikke... Jeg kan bare ikke lide at vide, hvad den bedste whisky er, hvis jeg ikke har prøvet den bedste whisky. Maga, du vil være overrasket over, hvad din drøm den kan få dig til at tro. Ja, jeg tror, mit primære problem med det er, at jeg vil blive så ligeglad med andre folk, fordi jeg kan leve min eget paradis konstant. Ja, præcis. Jeg har faktisk hørt om det, der var en sådan, hun blev skilt med sin mand, og så han flyttede i sin egen one bedroom apartment, og så børnene en gang om sådan i weekenderne. Men han stoppede bare med at se hans børn, fordi at han lærte at lucid dreame. Og så hver eneste gang børnene kom over, så var han bare i gang med at sove. Og så vågnede han, og så tog han, så fik han lidt at drikke, så han spiste, så han nogle sovepiller og sov igen. Oh my god. Det er vel som noget, jeg ville gøre, hvis jeg kunne lyse et dream. Ja, jeg har ikke, det lyder forfærdeligt for mig. Der er bare ikke nogen grund til sådan at være i det rigtige liv, hvis alle ting bare kan være, som jeg vil have det. Præcis. Man kan bare drømme. Hvorfor vi så... Vi ser hurtigt enige om, at det er bare et perfekt liv. Vi har ingen attachment to reality. Er det ikke plottet af Matrix, at det vi siger er forkert? Husa. Jeg forstod ikke moralen. Jeg er også altid sådan lidt uenig med det, for jeg var sådan, hvad er pointen med det? Hvad hvis det er falsk? Sådan, det er stadig sejt. Right? Ja, yeah, det er sejt. Jeg forstod ikke lige helt, hvad der var problemet med at være derinde. De var bare sure over, at det ikke var deres valg, at de var i... Det ved jeg ikke. Det var deres valg til sidst. Fuck, hvorfor skal... Nej, jeg er faktisk rent faktisk lidt i tvivl nu. Jeg kan bare huske, at det var plottet, at man ikke skulle være i simulation. Men jeg kan ikke huske, hvorfor. Det... Det skal jeg lige drømme om, net. Hvordan går dit Hollow Knight run? Jeg vil Paintmaster Shio. Han er crazy. Han var et menneske for mig i starten, men nu har man sådan... Han er de bosser, der er virkelig nemme at perfekte, fordi man altid kan vide, hvad han gør. Hans moves er color-coded, så man kan... Oh, right. Så man kan se, hvad han gør. Sådan rød og sådan noget. Men nu skyder det gule angreb, så ved man, skal hoppe. Jeg kunne nævne én farve. Der er så mange farver mellem, men nu er der sådan rød og sådan noget. Min mand er lille smule bims. Da. Nej. Ganske rask. Ja. Yeah. Det er godt at høre. Sådan en god samtale, vi har. Det er fordi, jeg er sådan halvt fokuseret på det her, som i stedet for. Hvad, fortæl mig, hvad er pilet ved Reddit er, for nu er jeg virkelig bare blevet interesseret i, hvad det er. Jeg har lyst til at spille det. Altså, det er sådan... Du kommer bare ind i en kæmpe sådan cowboy-verden. Du er en awesome cowboy, der kan bare pløf, right? Og du har bare sådan frihed til at gøre lige, hvad du vil. Har lyst til at røve nogen, så rider du hen på en vej, venter på nogen, tager din maske op, og så kan du, hey, dig der. Og så er de sådan, hvad? Og så er sådan... Er det sådan samme vibe som... Og så kan du være sådan... Jeg vil have din hest, jeg skal være sådan... Du bliver røvet, og så er de sådan, og så er der måske nogen, der er sådan, åh, okay, men så er nogen, der var sådan, du er død, mester, og så hiver jeg pistolen frem, og så hiver du din pistol frem, og boom, så skyder du pistolen ud af deres hånd, og så er sådan, prøv igen, og så er de sådan, og så er de sådan, nej, og så giver du penge, men du kan også bare skyde dem i hovedet, og så tage deres ting. Jeg plejer først at skyde deres hest, og så sparker jeg dem, indtil de dør, og så tager jeg deres ting. Så lidt samme vibe, sådan, som D&D nogle gange, hvor man bare sådan, fucker rundt, eller? True, ja. Yeah. Altså det er sådan, det er meget fedt, og verden er utrolig interaktiv, og sådan folk er også ved, sådan, det er ikke bare sådan en NPC'er, der siger ting, det er sådan, du kan snakke med dem, du kan sige hej til dem, du kan bare være en killing mode, bare sige sådan, goddamn fool, og så gå igen. Altså du skal tænke, at der er et honor system. Ja. Yeah.
Hvis man sådan gør dårlige ting, så du ved, får man bad rap, og så kan man være sådan rigtig og sådan noget for god. Jeg ved ikke lige præcis, hvad det er forskellen, den er. Altså forskellen på dårlig og god ånde. Yeah. Altså der er nogle ting, som jeg ikke vil sige, bare på nogle spoilers. Men der er også bare sådan mindre ting, som sådan... Der er for eksempel outfit, man kun kan have, hvis man er høj ånde og sådan noget. Altså der er outfit, man kun kan have, hvis man er lav ånde og sådan noget. Okay. Ikke sige, hvilken der er bedst drøb, det vil jeg selv finde ud af. Ikke sige det. Ja, nej, altså sådan jeg bruger en trainer til at bare sådan give mig high on eller low on. Hvis til hvad jeg skal bruge. Og så en trainer på. En trainer, det er bare en mod menu. Ah, okay. Jeg vil collecte. Jeg har brugt flere fucking timer på at få det til at virke. Og nu har jeg endelig en ret god modliste, men der er et par mods, jeg gerne vil bruge, som jeg ikke kan lige nu, på grund af fucking maintenance update. Så fucking version.dll virker ikke lige nu. Og scripthook.net virker heller ikke, og det der, hvor den bruger man til scripts. Altså nogle scripts. Og der er et par scripts, jeg gerne vil have, men det, der skal man bruge den. Det er fucking dumt. Fuck's sake. De har bare opdateret den snart, ellers bliver jeg rigtig sur. Og det vil de ikke have. Det vil de ikke have, nej. Jeg lover jer, for jer der ser ud derhjemme. Melle bliver sur. Gem dine kvinder. Hey, Roxy, hvad er det? Gem jeres døtre. Det er det, jeg har lyst til at sige. Jeg har snart hoppet på barrels sådan en halv time. Bare begynd en mission, jeg sagde dig, at det tager 40 minutter. Mission, Jesus Christ. Jeg gør mig, dude. Det tog mig 5 minutter at finde en panda. Det har taget mig over en halv time at prøve at finde en fucking raccoon. Jo, jeg venter over collector igen. Det er 3 dage streg. Hvad er det? Han er så nem dog. Hva? Din øvelse har betalt sig af. Ja. Amen. Okay, jeg har en mission på et andet spot. Hey, fucking dreadnoughts, det her det bliver noget af en ting. Men jeg vil støtte dit valg i at spille Red Dead. Efter Sekiro, eller efter Rain World. Keep in mind, Rain World har fået en ny DLC, jeg kunne købe. Oh, Red, den er der. Den lyder ret episk. Jeg prøvede ikke at få spoilet, jeg har kun spoilet én playthrough, og den var egentlig ret sej. Også bare sådan lore-mæssigt. Jeg begyndte også at gå ind i Rainworld lore, hvilket er ret funny. Det gør jeg sådan, når jeg er færdig med et spil, så begynder jeg bare at finde ud af al den content, jeg kan, og så hvad hedder det... Det er ofte involveret sådan lore-videoer, og så er jeg sådan, whoa! Så er jeg med. Det er sådan, jeg blev stor fan af Hornet, I guess. Jeg forstod ikke rigtig loren. Overhovedet. Det er jeg spillet ved. Ja. Anyway. Sorry. Jeg havde ikke været syg. Det gør. Ja. Der var altså nogen, der skrev til mig første gang i lang tid her i går. Og de sådan... Vi snakkede bare lidt, og det ikke, for jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige. Og så pludselig lavede de en joke, og jeg skrev bare lol tilbage, og vi har ikke snakket sammen siden. Og nu ved jeg virkelig ikke, hvad jeg skal gøre. Åh, det er fantastisk. Det var faktisk en ret god joke, jeg kan godt lide. Jeg respekterede det. Det var sådan en throwback, og jeg var sådan, damn, god idé, god joke. Så jeg sagde lol for at vise min interesse. Hvad skal jeg ellers gøre? Det var et lol moment. Send en video af dig, der fniser. Jeg skrev lige bare lol tilbage. Nej. LOL. Altså, vi smutte på det. Det er awesome. Han grinte højløst. Ikke rigtigt, nej. Det var bare sådan en fniser. Jeg kunne mærke, at jeg var glad. Det gør mere, end jeg plejer, når nogen sender mig en tekstbesked. Der er en stagecoach her. Det er en, hvor man kan åbne sin kiste tilbage på. Så ser jeg lige, hey, prøv lige stop lige den der. Jeg vil gerne hoppe af stagecoach. Han rider væk. Jamen, ved I, hvad det betyder? Jeg skyder hans heste.
Du har en riffel på din ryg. Hvorfor skyder du mig ikke bare? Okay. Han løber væk. Han løber fucking væk fra mig. Jeg har lige sagt til ham, at han skal ikke sige noget til politiet. Og så siger han, og så imens han løber væk bagefter, så siger han, "You don't wanna pick a fight with me, brother." Det lyder som et dårligt spil. Inconsistent. Du har en riffel på ryggen, og så løber du bare væk fra mig. Måske jeg ligesom, hvis jeg mødte en gut, og jeg havde et våben på mig, så ville jeg stadig løbe. Han er ligesom mig, imens du truer ham. Ja, pas på, Marker. Du har ikke lyst til at lege med mig, Marker. Det lyder så goofy. Sådan action, så det works. Din pegefinger op i luften, mens du sådan wiggler den frem og tilbage. Mens mit ben kraftigt løber den modsatte vej. Det kan jeg godt lide. Du kommer sådan en gut op og skyder din hest med en shotgun. Jo, ikke bare en shotgun, en shotgun, som er gemt i hans revolver. Fordi han har en sej revolver og en mini shotgun. Det er en lemat fra den der også er med i Hunt Showdown. Nej, det vil sige, spoiler du lige? Nej, nu er det sej. Det er bare en af pistolerne, der er i spillet. Det, du mener, at shotguns der tilfældigvis også har en pistol? Uh-oh. Så hvis jeg ikke engang finder nogen, ligesom snart jeg går ind i en region, hvor der er en $20 bounty på mig, så er der fucking bounty on os. Bitches. Og på mine tidsmænd og så. Whoa! What? Yes! Hvad yes. laver yes. yes. Der har vi nogen, der lever lidt frisk, hva'? I går, da jeg sad i call med Jiao i Battle, så fløjtede jeg Jingle Bells, og jeg, altså, jeg sad i spænding og ventede på, at en anden ville sige, put det der på et techno-beat, og så har du en sang. jeg hader det, når du siger det, men når du ikke er der til at sige det, så savner jeg det. Det er noget sjovt. Jeg mangler nogen at sige til, det er allerede en sang til. Jeg siger det til ingen andre end dig. Jeg sagde det første gang til dag, og jeg har ikke sagt det til nogen som helst andre. Overhovedet. Det er ikke en ting, jeg har. Det er kun til dig. What? Jeg troede bare, det var en ting. Nej, det tror jeg også, jeg sagde det som min ting nu. Og det har det bare ikke været. Det er kun dig. Oh my god. Og det er ikke fordi andre folk ikke sådan synger i nærheden af mig. Jeg tænker bare ikke på det med dem. Det er kun når du er der, så er jeg sådan, det skal være techno-beat. Du skal huske på et techno-beat. Hvorfor er jeg dømt til denne forfærdelige skæbne? Jeg tror, jeg er dømt. Jeg tænker på det, hver gang du siger noget. What? Du må ikke længere tale, Marker. Fordi jeg ved, det er dig, og så tænker jeg på det, når du siger noget. Så er sådan, det kan jeg sige, når han siger, synger snart. Jeg ved ikke, det er et meget goofy Gustav moment. Top 10 Gustav moments i 2023. Jeg ved ikke, hvad jeg synger indtil videre. Skriv i kommentarerne på nederen. Jeg er fucking dum. jeg leder efter raccoon stadigvæk, og så rider jeg lidt rundt, og så ser jeg, der er lige pludselig, hvor der sådan en dyr, der bare sådan begynder at flyve op, og så er sådan, raccoon! Og jeg blev så spændt, da den var 60, så jeg, at det var en... Det var... Ikke en raccoon. Det er træls. Det rammer hårdt. Det kan jeg ikke noget. Giv en heartfelt like og kommentar for at støtte min bror i Krist. I Krist? Yep. Men hvilken dag er det i dag? Tirsdag. Har jeg været til gudstjeneste i dag, eller var det i går? Er det tirsdag? Jo. What? Nej, men... Det er ikke sandt. Jeg tror, det er mandag faktisk. Okay. Jeg havde ikke rigtig... Jeg var ikke lige sikker på, hvilken dag det var heller. Amen. Skal jeg bare spawne en fucking raccoon ind? Jeg vil blive virkelig, virkelig sur. Men det vil også... Det vil heller ikke... Det vil også... Okay. Hey, undskyld. Sorry. What the fuck? Jeg red en fucking kanin over, og så gik den bare videre bagefter. Sådan ikke.
Og jeg fucking, jeg camper her. Jeg laver et lille telt her. Og så rider jeg videre til et sted, jeg var i går. Fordi der er sluttet til at være nogle flere dyr, som måske er en større sang, før jeg rent faktisk kommer til at finde en raccoon. Sleep until morning. Sådan havde den her godt. Og også noget sjovt ved spillet. Det er, at du kan bare sådan, hvad hedder det, du kan sådan, fordi du kommer nok til at være nogle gange sådan ude og sådan bare sådan travel rundt i noget tid, right? Og så kan du bare sådan lave en camp. Der har jeg lavet campfire, altså telt op og sådan, så sove lige, bare sådan lige hvor du har lyst til i sådan wilderness. Hmm. Det lyder ret sejt. Er der nogen risiko for at gøre det? Næ. Oven, what? Der hvor jeg campede, det er... Åh, det er lidt sjovt. Jeg vil ikke sige noget på en spoiler, som jeg jeg sætter pris på det. Bitches. Hvor langt har jeg egentlig tilbage af Sekiro? Man lærer lige noget til de der... Jeg har lige dræbt de der... Folded Apes, gutter. Jeg har fået Mortal Blade. Oh yeah. Stadig et game. Ja, yeah, du er sen midt game. Du er næsten færdig. Du er næsten sådan late game. Men Bonsa, hvor langt er du nået? Jeg er... stadig sådan der, hvor jeg var for lang tid siden. Og du har stadig... Du har stadig taget, den der. Hey! Hey! Jeg kan ikke huske det sidste, jeg tror det var. Du ved den der, hvor du, hvor du fik en tåre. Oh. Yeah, okay, jeg har været et sjovt sted. Oh, fuck, det er da yeah, yeah. Du ved godt, du kun mangler én boss, right? Det gør du næsten også, Mette. Det er ikke rigtig sandt. Hvad? I Hallownest. Jeg har spillet flere gange. Hallownest, men jeg... Der er fra bossen tilbage. Oh god. Yeah, i Sekiro, right? Der var en gang sådan, jeg beatede det, og jeg brugte tid på at beat det faktisk. Og så var sådan, der er stadig klokken er sådan lige blevet sådan lidt, og sådan, der er stadig lidt tid. Det var beatet, jeg spillede på sådan 3 timer eller noget. Damn. Det var sådan lige en gang igen. Det var faktisk meget sjovt. Og det var også en lang slutning, jeg tog. Det var ikke den korte. En kort? En lang? Tror du, du har kommet derfor noget? Det gør mig trist, at den joke, den bare blev misset. Ja, jeg lagde mærke til det. Altså, så sad jeg i gang med at spille noget andet, så jeg glemte det meget hurtigt. Jeg er ikke gammel rappe. Jeg er ikke gammel rappe. Jeg kunne ikke lige svare. Jeg synes, det var en god joke. Ah, fuck it. Ved du hvad jeg synes? Nej. Spejl. Hvad fuck har man noget at gøre? Ja. Er du egoist eller hvad? Narcissist? Er du dum? Jeg har lige fundet en bison, jeg dræbte for sådan lang tid siden. Sådan det her, det var sådan i starten af spillet. Nej, når jeg besøger din mor skarv. jeg glemmer altid, at når man dræber noget, så er tit, at det bare sådan... Det er bare sådan, at så bliver den sådan langsomt decayer den. Det er sad fast. Ja, så kommer tilbage, så ser man bare et skelet. Det er sådan et sted, hvor man engang dræbte et dyr. Det kender jeg godt. Det var en okay, okay, Mr. H. I know. Det var godt. Jeg skulle lige være sikker på det. Hey, vil du høre din mor joke? Ja. Hey, vil du høre din mor joke? Nej. Din mor er så overvægtig. Jeg skal ikke spænde. Ja, da hun var til læge. Hørte mig. Og lægen spurgte om hendes vægt. Og så sagde din mor hendes vægt. Ja, gentil. Så sagde lægen, nej, din vægt, ikke dit telefonnummer. Oh shit. Det rammer en ret hårdt. Oh shit. Det blev så panisk. Shit. Dammit. Han fik mig nu, drengen. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Han er lige lidt for gangster for dig, hva'? Ja, nej, men jeg kan jo komme op med ham. Jeg har... højreklik. Jeg vinder nu. Vi hører noget sjovt.
prisen på det hus, der er gået ned med 150.000. Please, få dem til at købe det. Alice siger, at jeg skal købe det. Holy shit. Som min søster gør. Og hun har ikke engang nogen ekstra sådan... anden grund til at gøre det. Nej. Jeg synes, det var en af dem. Wow, fuck. Nu er jeg i one shot range. Oh, by the way, hvis det er, er der så nogen, der har tid til at, til at male lidt i, i sommerferien? Male? Mhm. Hva? Hva? Male. Ja. Hva? Du er med pensler. Ja, yeah, er det bare male? Yep. Jeg ved ikke, hvad farven bliver. Jeg ved faktisk ikke. Det må vi nok. Det må vi nok egentlig godt være det. Efter... Du kan tage med på Samsø, right? Hvis du kommer med det. Ja, jeg tager med på Samsø. Du vil nok lige lave en ansøgning snart egentlig. Vi bliver hyret, no, vi vil gerne vide det. Hvordan gør man det? Jeg tror, jeg sendte mit CV besked til dem og var sådan, hey... Jeg kan faktisk ikke helt huske det. Bare se du med Gustav, Tobias og Ludvig. Selvom du ikke kender de to andre. Du kommer nok til at møde. Hader Ludvig. Hvad fuck mener du med Ludvig, hader du? Fuck. Han elsker dig. Åh, det er den Ludvig. Ja. Ah, jeg tog bare en tilfældig en. Ah. Han er forelsket dig. Det er han ikke. Jeg konfronterede ham engang, han var sådan... Er det den Ludvig? Ja. Jeg konfronterede ham med det engang, han var meget forvirret. Han kunne ikke huske dig. Du var en face. Han fucking... Han fucking sendte den samme besked sådan tre gange. Og jeg vidste bare ikke, hvad jeg skulle svare. Du var bare en face for ham. Fuck, jo. Du er lidt efter rigtig kærlighed. Han lidt bare efter en nat. Eller, jeg ved ikke, hvad det var lidt. En eller anden musik. Jeg var bare en fling. Ja. Yeah. Damn, jeg troede, jeg var noget specielt den mands hjerte. Lige et sekund var du. Bare lige et. Hvad jeg ikke ville give for at dele hans hjerte med lidt et sekund. Er det en fucking raccoon, jeg lige så der? Nej, det er en grey fox. Jeg skal bare dræbe den alligevel. Den er ikke engang fucking 60 stjerner, der er ikke nogen grund til at tage den. Fuck, jeg prøvede... Damn. I guess just go dash it. Jeg respekterede dem ikke som en threat. Nå, jeg er klar til at spille noget andet nu.